Søren er biolog og geograf og sidder i bestyrelsen for Nationalparken i Gribskov, Naturnationalpark Gribskov, som repræsentant for Danmarks Naturfredningsforening. Søren han har desuden en fortid i Miljøministeriet. Faktisk har Søren og jeg været kolleger og siddet dør om dør på et tidspunkt. Men Søren han har drevet det meget videre, og han har blandt andet været leder af EU's delegation på naturkopperne, som har forhandlet om biodiversitet. Så giv Søren en stor hånd, og så glæder vi os til at høre. Tak for det. Og det er utroligt positivt, at I er kommet så mange. Det er jeg helt overrasket over. Det er næsten for spændende et emne, jeg er bange for. Men altså, gudskelov for det. Jeg hedder Søren Mark Jensen, ja. Og noget, jeg ikke så godt kan lide ved mange andre mennesker, som jeg nu selv falder lidt i, det er, når folk så gerne vil fortælle om dem selv, og hvad de har udrettet, og hvad de har lavet og sådan noget. Men jeg bruger alligevel lige et par slides på det, fordi nu har jeg jo en chance for at misbruge situationen i et minut. Så jeg er sådan en biolog, der har boet mange år i andre lande, med min familie der i bunden i midten. Min yngste søn, han blev født i Afrika. Og vi har været ligesom 3 år i Namibia, og 3 år på Borneo, og 3 år i Kina. Og det bliver en meget lang historie, det gider vi ikke. Men altså, jeg har arbejdet meget med naturnationalparker, ikke naturnationalparker, for det er jo en dansk opfindelse, men med nationalparker også i andre lande. Jeg sidder også i Kongernes Nordsjællands Nationalparks fondsbestyrelse. Også der repræsenterer Danmarks Naturfredningsforening. Og jeg har skrevet meget om sådan nogle ting, især for det sidste, om hvordan klimakrisen og naturkrisen hænger sammen og skal løses med gennemtænkte løsninger, hvor løsningen af den ene krise ikke går ud over løsningen af den anden, men at man prøver at gøre det på en fornuftig måde. Og det er der virkelig behov for, at flere tænker over. Og nu er jeg næsten færdig med mig selv. Jeg er jo også blevet sådan en gammel bitter mand, som nu kan skrive lige, hvad der passer mig. Jeg har ligesom Ole været mange år i systemet, i Miljøministeriets departement og i Udenrigsministeriet med naturbaserede løsninger i bistanden og den slags ting. Og der har man jo som embedsmand grænser for, hvad man må synes at gøre, og også hvad man kan få igennem. Nu har jeg mit eget lille firma og fuldstændig freelance, kan sige, hvad jeg synes er rigtigt. Så I skal også tage mig med et gran salt, for det I får i dag, det er mit synspunkt på naturnationalparkerne. Og derfor er det måske også meget godt, at jeg lige har nævnt, hvem jeg er, sådan noget, så I kan bedre bedømme, om det er overhovedet værd at høre på eller ej. Det kan man have delte mening om. Men altså, jeg skriver også tit om den grønne trepart, for eksempel. Og om hvordan naturpolitik, der er nogen af jer, der ikke kan se noget på grund af mig. Går det an, hvis jeg løber lidt rundt? Ja. Så det har givet mig sådan virkelig frie hænder. Og jeg laver også en del sådan professionelle ting, hvor folk hyrer mig som konsulent til mere almindelig miljø- og naturrådgivning med miljøvurderinger og den slags ting. Men det, jeg vil komme ind på, det er lige en introduktion til, hvorfor jeg synes, at naturnationalparkerne er en god idé. Og så kommer jeg så til vores egen naturnationalpark, Gribskov, som bliver den første, der kommer i Danmark. Og som biolog, og jeg er ikke den eneste biolog, og jeg mødte lige en anden en før, og der er sikkert flere, så er vi jo meget opmærksomme på, at der er en kæmpe naturkrise i verden. Det går virkelig tilbage. Der er utrolig mange arter, der er faldet meget ned i populationsmængder, og også arter, der forsvinder. I et tempo, vi ikke har oplevet før, og som man ikke har oplevet i mange, mange år før på kloden. Og det gælder, jeg kunne godt sige sådan lidt om hver enkelt af dem der, hvorfor skete det der og så videre. Ikke? Fiskeriet kom jo først rigtig for alvor i gang lidt senere, end vi kunne jo godt gå og aflive dyr for inden selv fra stenalderen, men vi kunne ikke fiske så meget. Så kurven er jo lidt forskellig. Hvornår begynder det at gå galt? Men den er ens desværre retningen for alle kurverne, på alle vores store dyregrupper, at det er udryddelsesraterne, hvor hurtigt går det med at få udryddet de her arter inden for de her dyregrupper. Og det går globalt meget, meget stærkt. Det er helt i det samme tempo som klimakrisen, som vi jo efterhånden har fundet ud af, skal tages seriøst. Den her synes jeg selv er uhyggelig illustrativ. Hvis man kigger på, hvor meget fylder mennesker igennem historien. Jamen, vi begynder at fylde en del her på kloden, altså målt i biomasse. Hvis man vejer alle de her ting, hvor mange tons mennesker er der så? Det er virkelig steget op mod i dag. Hvor meget fylder vores husdyr? De begynder at fylde sindssygt meget.
Og hvor meget fylder de vilde dyr? De fylder selvfølgelig næsten det hele en gang. Og der er altså selvfølgelig måske, man kan ikke se den, men der er også en lille violet tone der, men de er ved at forsvinde. Der er ikke mange ting tilbage ude i kloden. Vi ser godt nok flotte ting i fjernsynet om både isbjørne og elefanter og sådan noget, men det er ganske få steder. Jeg har rejst så meget, så når jeg ser det i fjernsynet, så siger jeg til min kone, der har vi sgu da været. Det er jo så lidt er det efterhånden, hvor de der store mængder dyr egentlig findes tilbage på kloden. Der er ikke meget plads til dem. Og det her, det fortæller jo for at jeg ender med snart at sige, derfor er naturnationalparker en god idé, hvis vi vil naturen noget, også i Danmark. Og det kommer jeg til. Så kigger vi lidt på Danmark. Danmark er det land i Europa, her alle de EU-landene, der har mindst natur, beskyttet natur. Vi har absolut europarekord i at have mindst beskyttet natur. Vi har for nogle år siden fået et biodiversitetsråd, ligesom vi har et klimaråd, man nogle gange hører om i medierne, som siger, at vi har ikke de der 8-9% natur, som vi plejer at sige, også der arbejder i Miljøstyrelsen. Der er 1,6% beskyttet natur i Danmark. Vi er helt i bund, og vi plejer at give meget pænere tal, end de reelle tal er. Beskyttet natur i Danmark udgør 1,6% af Danmarks landareal. Det er helt i bund i verden, det er helt i bund i EU. Og hvorfor er det sådan? Det er det i hvert fald i høj grad, fordi Danmark er det land i EU, hvor landbruget optager hovedparten af arealet. Der er jo ikke mange dyr på markerne, de dyrkede marker. Og der har vi helt rekord. Vi bruger alle de der marker. 80% af alle de marker, jeg ser, dem bruger vi jo til at dyrke foder til vores husdyr. Altså grise, høns, køer. 80% af alle markers areal går til at brødføde vores husdyr, som vi eksporterer det meste af. Det er situationen i Danmark. Og sådan er der ingen andre lande, der har det så grelt. Og vi importerer jo mange flere proteiner som kraftfoder til de dyr, end dyrene producerer ved at vokse op og blive slagtet. Der er mere protein i det soja, vi importerer som er et krafttilskud, fordi der er jo ikke proteiner nok i de ting, vi dyrker på markerne, til at de kan spise. Så de sojabønner, vi importerer fra Latinamerika, er både sundere og indeholder mere protein end produktet af den danske landbrugsproduktion, som vi primært eksporterer. Så kigger vi på, hvad vi bruger vores landareal til, så har vi europarekord i, at vi bruger det til landbrug. Der er ikke nogen andre lande i EU, der bruger lige så stor en andel af deres landareal til at dyrke foder til deres dyr og eksportere dyrene. Så arealmæssigt hænger det sådan sammen. Så kan man sige, betyder det så meget for, at der ikke masser af insekter? Er der ikke masser af insekter og fugle og ting og sager ude i vores landbrugsland? Der er jo ikke så mange, som der har været. Og det er også sådan, at vi er også det land i Europa, hvor vi bruger flest pesticider. Altså giftstoffer mod insekter, mod svampe, mod ukrudt. Vi er det mest pesticidsprøjtede land i Europa, i EU. Og det så, kan man sige, det går jo primært ud over grundvandet, hvor også landbruget bruger mere og mere PFAS i pesticiderne, 15 forskellige produkter, det er steget helt vildt de sidste 10 år. Som en ingrediens i pesticiderne. Og der plejer vi jo at snakke, at der står drikkevandsområder, det er lidt dumt, men altså vi er jo lidt bekymrede for vores drikkevand, men det er jo selvfølgelig også et problem for insekter og fugle, der lever af insekter osv., at halvdelen af vores areal sprøjtes jævnligt med giftstoffer mod de samme ting. Så kommer jeg til naturnationalparkerne, som jo var et politisk initiativ, der egentlig blev født i Danmarks Naturfredningsforening, men politikerne tog til sig og lavede til en nationalpolitik, som sagde, nu skal vi have naturnationalparker. Vi er nødt til at gøre noget mere for naturen i Danmark. Det man så gjorde, partiet Venstre var modstander, meget klar modstander af det i mange år, men er det jo ikke længere. Nu har vi et regeringsgrundlag, hvor Venstre indgår med et par andre partier, som siger, at ud over de der 15 naturnationalparker, der var politisk vedtaget, vi skulle have etableret, skal vi have 5 mere, op til 5 mere. Så nu er der sådan meget bred politisk, ikke alle partier, men de partier, der ligesom fylder noget stemmemæssigt, og langt de fleste partier går ind for naturnationalparkerne. Så der er sådan en meget stor politisk konsensus om, at dem skal vi have.
Men altså folk har jo, og det vil vi jo også opleve om lidt, når der er spørgsmål og svar, der er jo meget delte meninger om det. Det er noget, der har delt vandene en del. Nogle synes, det er virkelig en dårlig idé, nogle synes, det er en god idé. Så derfor er det jo også dejligt, at vi kan snakke om det i aften. Og det gør det også lidt interessant at snakke om som sådan en som mig, fordi det er ikke noget, der røvkeder folk. Der er meninger om det her. Det er meget godt. Det er de 15 naturnationalparker, som ligesom er vedtaget, og hvor man har for de fleste af dem lavet bestyrelser nu. De er først ved at blive lavet. Jeg kommer til, hvor langt vi er med den første af dem, nemlig i Gribskov om lidt. Men det er de 15. Det er den, jeg vil snakke om. Der er også en på vej herop jo, og nogle andre steder. Man kan sige, i forhold til de tal, jeg sagde om, hvad naturen fylder i Danmark, og hvordan vi har bundrekord, og næsten ikke har noget beskyttet natur, så er det her jo et af svarene på det. Som for eksempel Biodiversitetsrådet siger, at det vil de kalde beskyttet natur, for der er formålet med det. Det er ikke bare en nationalpark, det er en naturnationalpark. Så formålet med de her naturnationalparker er især at fremme artsdiversiteten, dyreplantelivet osv. Og hvor stort areal af Danmark tror I, det der kommer til at dække? 0,6%, altså 0,5%. Hvis der kommer de 5 flere, så bliver det måske 0,7%. Altså det er under 1% af Danmarks areal, hvor vi i forvejen, det vil jo ikke ret op på det der, jeg snakkede om før, men det er et skridt, et lille skridt, i mine øjne, i en meget god retning. Ja, det skal jeg ikke trætte jer med, men der har jo været en lang proces om de her naturnationalparker, og for hver af dem er der mange, forvaltningsmæssige steps. Altså først skulle man jo finde ud af, hvor er det godt at lave en naturnationalpark, hvor er der noget natur, man kan bygge på og gøre bedre. Og det har selvfølgelig primært været i statsskovene. Ikke fordi de er bedre end de private skove, men det er fordi, det er jo det eneste sted, politikerne kan lave noget, uden de skal betale spidsen af en jetjæger. Fordi det ejer vi alle sammen. Det kan man bare tage og bruge til et eller andet formål. Her dog til et godt formål. Det er jo dyrt, hvis du skal ud og købe marker eller private skove eller andet, så vil vi alle sammen synes, det bliver dyrt, ikke? Så man har selvfølgelig udnyttet, at man kan bruge statsskovene til det her, og i mindre grad have almindelig skovdrift i dem. Endda måske ganske god skovdrift, men gør noget ekstra for naturen i dem, og så tager man en lille smule, meget lille areal ud af statsskovene og sagt, det kan blive til naturnationalparker. Det er der, vi er. Og så er der jo projektbeskrivelser, man skal lave en plan for hver park. Der er høringer, godkendelser, myndighedsarbejde, etablering og indvielse. Og vi er sådan heroppe omkring med Gribskov. De andre ligger og roder hernede. Altså de fleste andre naturnationalparker kommer først måske om 5 år, før de rigtig kan blive til noget. Gribskov kommer jeg til. Det er lidt spændende, hvor hurtigt den egentlig bliver til noget. Men der ligger altså en færdig og godkendt forvaltningsplan. Projektbeskrivelse for Naturnationalpark Gribskov, som Naturstyrelsen har lavet. Og som har været i høring. Forskellige interesseorganisationer, inklusive min egen, har givet høringssvar osv. Og der er blevet rettet lidt til i den. Så der ligger faktisk, den kan man gå ind og finde på nettet, og den bliver man altså klog af, fordi så får man ligesom at vide, hvad er det egentlig? Hvad er det egentlig, der skal ske? Hvor slemt er det? Hvor godt er det? Vi synes i Danmarks Naturfredningsforening, der er lavet en ganske fin forvaltningsplan. Nu følte vi jo selv ideen oprindeligt, så vi er jo heller ikke helt upartiske og synes, det er en dårlig idé generelt. Men Naturstyrelsen har lavet i mine øjne sådan et professionelt godt stykke arbejde. Der var ikke andre i Danmark, der kunne have lavet det meget bedre i hvert fald. Men så ligger en forvaltningsplan. Den kommer jeg lidt til, hvad der ligger i den. Hvad er det egentlig, hvad gør man i sådan et område? Vi gav et høringssvar til den, som jeg nævnte fra Danmarks Naturfredningsforening. Vi er sådan lidt kede af, at nu vil man sætte nogle store græssere ud. Jeg kommer til hvilke. Altså nogle store dyr, der egentlig mangler i vores økosystem. Vi havde jo engang store græssere i form af, der har været elge i Danmark, der har været vildsvin i Danmark, der har været ting og sager, som vi jo har udryddet. Og noget af det mangler jo lidt i naturen i dag, hvis man vil have et lidt mere naturligt økosystem. Så er det ikke kun små ting, men også nogle store ting, der kan være der. Og vi så gerne, at hvis der sådan bliver sat en kronhjort ud, og den falder død om, så vil vi gerne have, den bliver liggende.
Så der var noget for nogle rovfugle at spise, nogle ådselsbiller og fortære og nogle svampe og gro i og sådan noget. Så det er jo, ligesom i en skov har vi jo efterhånden blevet enige om, at det er meget godt at lade nogle af træerne ligge og rådne. Sådan er det jo også for dyrelivet, hvis man tænker i et økosystem. Det mangler jo i dag. Hvis du går på jagt, det er meget godt, men du tager jo dyret med hjem. Så det der med at have nogle rådne dyr liggende i et naturligt økosystem, det vil vi gerne efterligne lidt bedre. Ved at sige, at de store græsser, der kommer derud, lad dem dog bare ligge og rådne i fred og ro. Men så der er nogle veterinære og landbrugsmæssige hensyn, der forhindrer det lidt. Og sikkert også nogle mennesker, der vil synes, det var helt forfærdeligt. Vi så også gerne, at man havde prioriteret vildsvin, fordi de er også rigtig gode til at skabe dynamik i naturen. De roder virkelig i jorden. Hvis de er inde i en have, er det ikke særlig sjovt, for de kan virkelig smadre ting i en fart. Men ude i naturen går de jo ikke og ødelægger det på den måde. Det kom der jo ikke, og vi så også gerne, at man har tænkt sig at sætte nogle kreaturer ud, men det er kun stude, som jo ikke kan reproducere sig. Vi så gerne, at der var nogle mere hårdføre kvægracer også, der fik lov at leve et mere frit liv i en naturnationalpark, som kunne få afkom og have yngleadfærd og alt muligt andet, hvad har noget svært for køer i resten af Danmark jo at have. Sådan ser det ud, Naturnationalpark Gribskov. Den optager sådan mellem en fjerdedel og en tredjedel af skovens samlede areal. Så det er en ret stort areal. Det svarer egentlig til 1800 standard fodboldbaner. Næsten 2000 fodboldbaner. Hvis vi lægger dem sammen, så er det jo ikke helt lille. Så den kommer til at ligge her centralt. Der går ikke nogen store veje igennem den. Og så man kommer nemt til den fra Nødebo, fra Gadevang. Der kan jo komme folk fra hele hovedstadsområdet til det her halløj. Og det rejser også nogle diskussioner, som blandt andet Danmarks Naturfredningsforening engagerer sig i. Men der kan I hvert fald se geografien, hvordan er det bestemt, at den kommer til at udbrede sig i skoven. Og en af grundene til, at Gribskov måske er et spændende sted at lave en naturnationalpark, det er, der har før for eksempel været rigtig mange forskellige sommerfugle i skoven, der hvor den i perioder af sin historie har været mere lysåben. Der er for eksempel denne her, jeg har som et eksempel taget udgangspunkt i denne her brune pletvinge. Den var som sit sidste sted på Sjælland i Gribskov, indtil den forsvandt fra Sjælland. Den lever af tviskægget, eller den lægger æg på, og dens larver lever på tviskægget, ærenpris og kovede og smalbladet vejbred. Altså nogle små planter, der kræver lys, som ikke står inde midt i en mørk skov, som kræver lys. Og det er noget af det, som de her store græsser kan bidrage til, og det er at skabe lysninger i skoven. Holde dem åbne, tag de grove planter, tag buskene, før de bliver for store. Det kommer jeg til. Men altså, der er forsvundet, for eksempel, det er et eksempel, der er forsvundet 20 sommerfuglearter i Gribskov siden år 1900. Så det er jo ikke, det er stadigvæk en skøn skov, og det er som også nok en af de bedre, men den kan blive meget, meget bedre, og den har i perioder været meget bedre. Og det er det, som Naturnationalparken forhåbentlig med udsætningen af de store græsser vil komme til at bidrage godt til. Det var bare det, altså den her sommerfugl, den er ligesom forsvundet lidt, og så forsvandt den også i Gribskov til sidst. Ja, det har jeg jo nærmest sagt. Og så hvor langt er vi kommet? Altså, Heunicke har været ude og lave et stunt der for ikke så længe siden, og tog sit første spadestik, og han var der et kvarter, og så kørte han igen. Der var også nogen, der var derude og protesterede samtidig med banner og dit og dat, og altså var meget utilfreds med det hele. Der var lige så mange, og måske nogle flere, der syntes, det var en god idé. Men den er jo ikke etableret endnu, og den er ikke indviet, men altså, den er jo besluttet, og han var meget god til at køre den der, selvom han nok aldrig har prøvet det før. Og smed sådan lidt jord ned i en grøft, fordi når man gør det, så er der jo en del moser, der kan genopstå, for de forsvandt jo bare, fordi man lavede en rende og ledte vandet væk. Kommer til, hvorfor det er en god idé. Men så blev der jo også nedsat en styregruppe, som altså Grisen her er med i. Vi har en formand, en landmand,
en mælkeproducent her, en af de store heroppe i Nordsjælland, Kåre Larsen, en venstrepolitiker fra Gribskov Byråd, en socialdemokrat fra Hillerød, Søren Mark Jensen, og en fuglemand osv. Vi har ret stor bestyrelse, og den er på en måde lidt til grin, fordi den er kun rådgivende. Det er lidt forkert at kalde det en bestyrelse. Det er Naturstyrelsen, der bestemmer. De har ansvaret, de har forvaltningen, de har økonomien. Vi kan kun rådgive Naturstyrelsen i, hvordan parken skal drives. Så de fleste af os i denne her bestyrelse synes, vi skulle hellere hedde et rådgivende udvalg, for det er at stikke folk blå i øjnene. Vi kan jo komme med gode idéer, og hvis vi er enige om det, vil Naturstyrelsen jo lytte meget, så det er ikke sådan helt uinteressant heller. Men det er misbrug af dansk almindelig terminologi at kalde os for en bestyrelse. Bestyrelser har som regel noget beslutningskompetence, det har vi ikke. Det var sådan en lidt mærkelig konstellation til sidst, at man skulle blive enige alle partierne imellem om det her. De tre grundlæggende ting, der er altså også rigtig mange ridedamer med her. Og de er jo ret meget modstandere. Jægerne er også med, de er også ret meget modstandere. Men altså nu er den jo den er godkendt, vi sidder der, og vi forsøger også at have en mindelig og jovial omgang. Og egentlig synes jeg, skulle de er meget søde, de fleste af dem indimellem i hvert fald. Men vi er ikke særlig enige om ret meget selvfølgelig. Derfor havde vi været en bestyrelse, havde vi nok heller ikke været særlig effektive. Så skidt nu med det. Men de tre kerneting i en naturnationalpark, det er urørt skov. Altså, skoven skal ikke tjene kommercielle formål. Der skal ikke være kommerciel hugst i den. Og det er der jo en meget stor del af Nordsjælland, af vores statsskov, der bliver urørt skov. Også det her areal, hvor Naturnationalpark Gribskov ligger. Ikke? Så det er jo en god ting, synes jeg. Urørt skov, det er det ene. Sådan så der ikke er, masse træer med den samme alder og den samme art. Det bliver meget mere blandet skov til fordel for biodiversiteten. På sigt. Og den anden ting, det er naturlig hydrologi, altså søer og moser og sådan noget kommer igen. Man lukker lidt for de der grøfter. Så noget af det, der før var en sø og en mose, genopstår i meget større omfang. Det er godt for padder og vandfugle og alt muligt andet. Og det tredje, og det er jo noget af det kontroversielle, det er de store græssere, som jo mangler i et naturligt økosystem, som nu kommer ud igen. Det er de tre store ting. Og med hensyn til de urørte skove, der kan jeg sige, der er altså rigtig meget urørt, især statsskov heroppe i Nordsjælland. Ikke så meget over i måske lidt mere landbrugsdanmark vestpå. Men det var det ene greb. Altså urørt skove, de kender jo i det billede der, hvor man ser træer får lov at dø, uden at blive slagtet af en motorsav. Og hvad de skaber af liv. Urørt skov, som det der, er jo super for dyr, som for eksempel det her, ikke? Fred og ro, huller i træerne. Jeg ved ikke, om det er et af Ole Nielsens billeder. Det ved jeg ikke. Jeg har hugget. Nej, dog ikke. Du har ellers taget rigtig mange gode billeder af den. Og sådan så Gribskov jo ud en gang. 1868. Og så for ikke så mange år siden, så var alle de der våde pletter jo drænet væk. Søer og moser. Og der kommer nu en hel del af dem tilbage. Selvfølgelig slet ikke lige så meget, som der var. Men i hvert fald er det den vej, det også er gået lidt i skoven i forvejen, på grund af alle firesidige skovdrift osv. Så vi nærmer os lidt mere igen den mere ikke påvirkede tilstand, ikke drænede tilstand. Og hvilket også er en fordel for naturen. Så vi får mere sådan nogle områder. Men I kan godt se, at det går nemt til. Og bliver bare til skov igen. Men det gør det ikke, hvis vi har store græsser og et tilpasset græsningstryk. Det kommer jeg til, fordi de store græsser, og det er jo forskelligt, hvad en stor græsser er. Det her eksempler på nogle græsser. Der er dem, der decideret spiser meget græs, altså køer og heste, europæisk bison, hjorte osv. Men jo længere du går herover, jo mere spiser de ligesom af buske og træ, og så er de browser, og så kalder man dem egentlig ikke græsser, men vi plejer at kalde det store græsser det hele. Ikke? Men i virkeligheden, det er sådan nogle, der nipper op i træerne og spiser bark og grene og dit og dat. Elgen især. Og derfor er jeg en af dem, der synes, det er godt, at der kommer elge ud i Gribskov, for vi kan godt holde de der moser og søer åbne, så der er lysåbent
for insekter og sommerfugle og alt muligt andet. Og der er også nogen, der har sendt mig den tillykke med Nordens giraf, fordi den er jo kæmpestor alien. Den når højt op. Den når etager oppe i vegetationen, som alle de andre dyr slet ikke kan nå. Og det var skovrideren fra Bornholm, der sendte mig den der. Han er meget fikser på det der kunstig intelligens. Han kunne lave den på 2 minutter. Jeg ved stadig ikke, hvordan man laver sådan noget irriterende. Men altså, elgerne har jo også, ligesom hegnet, som vi jo garanteret også skal snakke lidt om, har været meget kontroversielt. Det der store dyr, det er der virkelig nogen, der er rigtig kede af, vi skal have. Ikke mindst måske hestefolkene. Men det tror jeg måske lige så meget, fordi de var imod ideen af mange andre grunde. Det er ikke fordi, de er specielt bange for elge. En stud kan være lige så nysgerrig og lige så uheldig at løbe ind i for en rytter, som en elg kan. En elg vil normalt trække sig. Mens en stud, det ved, hvis du er fra landbruget, så vil du nok også synes, hvis du skulle ride ind i et område, hvor der var både elge og stude, så var nok ikke elgen, du var bange for. Men det kommer vi til. Men det er bare for at sige, at I kan se, at den gik ud i vandet der. Ja, det var det, jeg nævnte før, som jeg egentlig skulle have ventet med at sige. Men her, der er ligesom lavet en statistik over, hvad er det, dyrene spiser. Og elgene, de spiser altså vedplanter, træer og buske, og ikke ret meget græs i forhold til de her mere græsædende dyr. Så derfor er det meget godt, at man har forskellige græsser, hvis man skal have et varieret græsningstryk og påvirkning af skoven som økosystem. Der er elgene lidt i særklasse, og de ikke nok med, at de kan nå højt. De er jo også næsten altså vanddyr. De går langt ud i søer, de svømmer, og de dykker hovedet dybt ned for at tage ting og sager. Så de er gode til. Vi har jo ikke erfaring med, hvor gode i forhold til, hvor mange elge skal der egentlig til, for at det virkelig virker effektivt. Det er jo noget, vi må lære lidt hen ad vejen. Men de er i hvert fald altid gode til at nå højt, men også at gå meget i vand og spise derude. Og søerne og moserne vil vi gerne flere tilbage af biologiske årsager. Det er jo det andet meget kontroversielle. Ikke nok, altså når man sætter elge ud i Danmark, så kan du jo ikke bare lade dem løbe rundt og lade blive kørt ned, eller blive skudt, eller gå ind i folks haver, eller gå på landmandens mark. Det er Danmark ikke klar til. Det er der ikke mange af os, der vi synes var en god idé, at man risikerer at køre ind i en elg. Svenskerne er jo lidt vant til det. De har nu også mange hegn og sådan noget, men de har dem dog trods alt levende vildt på masser af steder. De har vendt sig til, at der dør et par svensker hvert år, fordi det er prisen for at kunne skyde alle de der elge på elgjagt eller noget andet. Så i Danmark, hvis man skal lave den her slags ting, så tror jeg, der er bred enighed om, at man kan ikke begynde at sætte heste og køre sådan noget ud uden indhegning i Danmark. Og heller ikke elge. Så derfor hvis man vil det her, så har man været nødtvunget til at sætte sådan nogle trådhegn op, for at en elg eller en kronhjort eller andet ikke bare hopper over. Så skal det være 2,20 meter til 2,5 meter højt. I virkeligheden er det hegn, der nu er købt ind af Naturstyrelsen og ligger der. Naturstyrelsen har jo allerede i den tro, at det her det kørte bare. Købt 22 kilometer langt hegn. Det ligger bare nu og er gået i stå, en årsag jeg nok skal komme til, og ville gerne sætte det op. Og så desværre, dansk skovbrug producerer jo ikke så godt træ, som man kan i Østeuropa, hvor man laver rubinia. Så stolperne, det er rubinia-stolpe, man også importerer desværre. Egestolpe er også godt, men holder ikke nær så længe. Så vi er tvunget til at bruge en udenlandsk træsort. Jeg havde gerne set, det var en dansk fra dansk skovbrug. Man vil starte med at sætte måske 6-7 elge ud. Dengang sagde man 10, men man starter nok lidt roligere. Man får nogle elge fra Sverige. Så sætter man en 6-7 ud af dem. Og det er jo mest hunder og måske en enkelt han. Eller 2. Og så vil man ligesom se, hvor mange unger får de, hvor hurtigt vokser de, hvor godt har de det der, hvor meget mad er der. Og så det vil man starte med. Hvis man på et tidspunkt hen ad året begynder at synes, der er noget indavl, jamen, så sætter man en eltyr mere ind. Det kan man sagtens styre, når man er opmærksom på det. Og så vil man, ud over elgene, så vil man sætte nogle kronhjorte ud. Dem får man nok fra dyrehaven. Så er der og så sætter man de der stude ud, som jeg nævnte. Men det er så bare nogle kastrerede ungdyr, ikke?
Og så så er der i forvejen, når man hegner ind, fordi skoven er jo fyldt med dårdyr, ikke mindst. Og så er det få sikahjorte og nogle rådyr. Der har man bare gættet på, at der vil cirka være dem der i forvejen. Det er ikke nogen, man skal ud og købe eller transportere. De er der. Om der lige, det er nogle gæt, ikke? Og så har man prøvet at regne ud, sådan, hvad vil de tilsammen give græsningstryk? Fordi det, man gerne vil have, det er et større græsningstryk. Man vil gerne have, at der bliver spist mange planter, så der også kommer de her åbne pletter og stor variation i økosystemet. Så det er de dyr, man vil sætte ud. Det er også sådan, hvis der i for eksempel Store Dyrehave, der tror jeg, det er omkring en fjerdedel eller en tredjedel af bestanden af kronhjorte, man hvert år skyder. Nu vinterfodrer man dem også, så de bliver endnu flere. Men det er for mange i forhold til det, man vil have derude. Og det vil sikkert også være, må man formode sådan, at der vil også på et tidspunkt, kan vi godt være, at der kommer også for mange i forhold til det græsningstryk, vi gerne vil have. Det ved vi, der må man ligesom prøve sig frem. Men det kan også godt være, at nogle af de her dyr bliver for mange. Det bliver lidt svært for kvægene, men for de andre måske, at de også, altså, vi ved ikke helt, hvor stærkt går det med dem. Det der plejer, at vi har lidt erfaring over fra Lille Vildmose, hvor O.V. Jensen jo har for en 8-9 år siden sat elge ud. Og der har vi noget erfaring med, hvordan går det, er det farligt, og hvor mange bliver de og sådan noget. Og nu er de elge måske op omkring 25. Det er stadigvæk helt fint, altså. Og der er lavet en del monitering af dem, ser de ud til at have det godt, og de er sunde og raske. Man har måttet aflive en enkelt tyr, som kom fra en svensk safaripark, og den var så vant til mennesker, så den gik lidt for tæt på, at vi ville gerne se, hvad der var i madpakken. Og det skræmmer selvfølgelig, for den er stor, ikke? Så den har de aflivet. Men ellers går det fint, og de er pænt sky, og man skal lidt være heldig for os. Altså, man kan sagtens sætte over og ikke være heldig at se nogle af de her dyr overhovedet. Og det bliver det samme her. Altså, det er jo ikke sådan, at det kommer til at vælte med elge, og de er jo sky, og der er skov og krat, og det er et stort areal. Så man skal nok stadigvæk være heldig for at se dem, hvis det er det, man gerne vil. Hvor er vi hen lige nu med Nationalpark Gribskov? Der har jo netop været meget delte meninger om den, så der er også kommet klager mod ideen, som er blevet behandlet i de respektive klagenævn, altså Miljø- og Fødevareklagenævnet og Planklagenævnet, som alle sammen har givet Naturstyrelsen ret i, at den forvaltningsplan den er god nok, og det er ikke i strid med nogen regler og sådan noget, men der er kommet også et par ekstra klager her til sidst, som siger, at det at sætte hegnet op, det er Dansk Rideforbund, tror jeg, og Dansk Islænderforening og en borger fra Gribskov, som har klaget og sagt, at vi er stadigvæk imod Naturnationalparken. Og det vi klager over nu, det er, at den mangler en tilladelse efter planloven, fordi man vil sætte det her store hegn op. Det kan man godt sammenligne lovgivningsmæssigt med et byggeri, og da det er landzone, så kan man altså ikke bare gøre sådan noget, uden at kommunerne har givet en dispensation fra den bestemmelse i planloven om, at man må godt lave byggeri i en landzone. Den er under behandling i Planklagenævnet, og Planklagenævnet er, som mange andre offentlige institutioner, noget underbemandet, så det tager meget lang tid, før de kan behandle den. Naturstyrelsen har ligesom fået at vide af kommunerne, at de vil nok give den der dispensation, men det trækker tiden ud, så hegnet, som ligger der allerede og har ligget der et godt stykke tid, kommer til at ligge måske et år eller halvanden mere, før det begynder at blive sat op. Fordi før er sagen nok ikke juridisk afklaret endnu en gang. Det kan jo også være dem, der klager, så siger, okay, nu tabte vi den også ved klagenævnet, og så kan de prøve at lave en almindelig domstolsklage og se, om de kan få noget ud af det. Hvad de i min optik jo næppe kan, men man kan udskyde projektet yderligere på den måde. Men nu sidder jeg jo i den der bestyrelse, som jeg kalder et rådgivende udvalg. Og jeg har møde i morgen aften med folkene over på skovenheden, der jo som forvalter det hele, og indkalder også i bestyrelsen til møder og sådan noget. Der er vi en lille arbejdsgruppe, som jeg er jo meget interesseret i. Jeg kan lige svinge lidt rundt mellem de her to. Jeg er jo meget interesseret i, inde i nationalparken, at de store græsser får nogle steder, hvor de er garanteret fred.
Altså hvor der ikke er mountainbikere, eller hundelufter, eller natteløb med lamper og alt muligt. Jeg vil gerne have, at vi laver noget, der minder om noget natur. Også dyrene får nogle naturlige ting. Vi kunne jo være bekymret for, at det her ligger lige nord for København, og der kommer busser med kineser og alt muligt andet i store mængder, fordi de kan måske se en elko. Og det kan også være attraktivt, måske for fotografer at drøne rundt hele natten for at tage nogle fede billeder eller et eller andet. Jeg vil meget gerne have, at de her områder, som er også defineret som stilleområder i forvaltningsplanen, faktisk bliver stilleområder. Naturstyrelsen har jo lidt det dogme, at der er fri fladfærdsel overalt. Så er det svært at forbyde nogen noget som helst. Men jeg er til møde i morgen. Der sidder jeg også sammen med ham fra Jægerforbundet, også min allierede her, og sammen med ham fra DOFT, altså Dansk Ornitologisk Forening, og jeg fra DN og også nogle andre. Så også nok nogle af ridedamerne, som jeg er så fræk at kalde dem. Jeg tror, vi vil gerne fortælle Naturstyrelsen, det skal være stilleområder. Der må vi ikke lægge op til mountainbiking. Der må vi ikke lægge op til, at man lige skal ind og lufte hunden der om natten eller noget andet. Vi skal ind mere i detaljen om, hvad skal være tilladt og ikke tilladt. Og Naturstyrelsen har bare lidt det der udgangspunkt, det kræver dispensation, og vi plejer at sige fri fladfærdsel, og det er jo alt sammen, det er jo Danmarks største motionsrum og så videre, ikke? Men det er noget af det, jeg kan gå lidt op i ved at sidde i bestyrelsen. Det kæmper jeg for i den. Og ja, det var derfor, jeg symbolisk havde det der billede af dem, ikke? Og det andet, som jeg lægger meget vægt på, og det er min sidste slide, det er, at når nu vi laver denne her Naturnationalpark Gribskov om et år, eller i værste fald om 2, på grund af den nuværende ekstra klage, at så vi faktisk virkelig holder øje med, hvordan udvikler naturen sig. Hvor meget bedre og hurtigere bliver den god, når der er de store græsser og endnu mere naturlig hydrologi og urørt skov, end den bliver udenfor, i den del af skoven udenfor, hvor der ikke er lige så meget naturlig hydrologi, og ingen store græsser andet end dårdyrene, som jo er halvstore, men hvor der også er urørt skov. Så her har man en chance for virkelig at se, hvilken effekt har de store græsser. Får vi nogle af de sommerfugle tilbage, at begynder de at blive hyppigere der end nogle andre steder i skoven. Det er jo, selvom jeg ikke synes som biolog, at det her er et eksperiment, så er det jo ikke sådan, at jeg kan forudsige, at den sommerfugl kommer der, og så sker der det. Sådan er naturen jo ikke, så det er enormt vigtigt også for at se, hvordan forvalter vi de her steder bedst muligt, og hvor god en idé var det, og skal vi gøre mere af det eller ej. At vi virkelig holder øje med, hvordan går det med blomsterne og insekterne og ting og sager og svampene inde i området og uden for området. Så det er en anden ting, jeg slås meget for i bestyrelsen. Og når man siger slås for det, det er jo fordi, det skal der bruges penge til, at der er nogen, der går ud og måler op og holder øje med det jævnligt, ikke? Så vi får en ordentlig naturovervågning. Du nævner i starten, at der er en meget stor overvægt i forhold til øvrige europæiske lande, der er overvægt af landbrugsarealer i Danmark. Og ja, men det er ikke kun mærkeligt. Altså når vi ser på en række lande syd for os, så er de bjerge, som er meget svære at dyrke. Vi ser nord for os, så er vi meget tætte skovarealer, som vi enten gribe ned og lave landbrug i, men selv der nedenunder er der klipper, så det er ikke så mærkeligt, at vi har et meget stort landbrugstryk i Danmark. Må jeg kommentere på det? Yes, allerede? Men hvis jeg kan få lov at du må nå godt til min pointe bagefter. Ja. Godt, tak skal du have. Altså, du kan lave en meget god sammenligning mellem Danmark og Holland. Holland har en meget større befolkning end Danmark og et mindre areal. Og de har mere natur, end vi har i Danmark. De producerer i høj grad grøntsager. 70% af de grøntsager, vi spiser i Danmark, de er importerede. Dyrene leverer vi selv. Hvis du dyrker grøntsager, bruger du ikke nær det samme areal, som hvis grøntsagerne skal gennem dyrene først. Så selv når du sammenligner med sammenlignelige lande i Europa, har vi Europarekord. Fordi vi har et landbrug, der satser på animalsk produktion, foder, dyrkning til dem og eksport af varerne. Ja, jeg anfægtede ikke tallene, jeg vil bare gøre opmærksom på, at der er nogle lande, hvor det ikke ville være naturligt, at de havde et meget stort landbrugs. Ja, men der hvor du kan sammenligne, der er Danmark helt førende. Ja. Nu kan jeg så forstå, og det vidste jeg godt, at I bestyrelsen i virkeligheden alene har en rådgivende funktion over for dem, der egentlig bestyrer, nemlig Naturstyrelsen. Ja.
Og derfor kan jeg jo heller ikke stille dig til ansvar, eller for den sags skyld bare stille dig spørgsmål til, hvorfor det hele ser ud, som det gør. Så derfor må jeg nøjes med at stille spørgsmålene til dig som repræsentant for Danmarks Naturfredningsforening, og derfor spørge, hvilken indstilling Danmarks Naturfredningsforening har haft til følgende. 1. Man har planer om at lave en indhegning, hvor til der skal bruges rubinjestolper. Man har altså besluttet at hjemkøbe træ fra udlandet i ganske store mængder. Er man fra Danmarks Naturfredningsforenings side, der er man gået ind i spørgsmålet om, hvordan det træ er blevet dyrket, om det er CFC-dyrket, eller hvordan er man gået ind i den proces, hvilke lande kommer det fra, hvor store mange hektar skov skal tages ned, for vi kan sætte det hegn op af rubinjestolper. Man kunne have valgt som svenskerne her at bruge galvaniseret jern også, men det var så nu. Så det er et spørgsmål. Det er, har man været inde i overvejelser omkring, hvor træet kommer fra? Og må jeg svare nu? Ja, det kan ja, det har vi ikke rigtigt. Jeg synes, du har fat i noget. Altså, især sådan efter os, den seneste tids offentlige opmærksomhed på, at miljømærket skove, som FSC, Forest Stewardship Council, miljøcertificering, tit kan være tvivlsom. Både når vi importerer varer, der er det, og som end også det, der er produceret i Danmark. Det er sådan, at Danmarks Naturfredningsforening er ligesom ved at vågne op på den dagsorden. Jeg er lidt mere vågen, end resten af foreningen er på det. Så det er ikke sådan, at foreningen er helt fremme i skoene, synes jeg, på miljømærkning af træ. Så jeg synes, du har fat i noget, og jeg håber, at det bliver en voksende sag i Danmarks Naturfredningsforening, at man skal kunne stole på miljømærkning af trævarer, uanset om de er importeret fra Baltikum, Rusland, Canada, USA. Og hvor bliver de importeret fra, ved vi det? Det ved vi. Altså de er fra, det er østeuropæisk land. Ungarn. Det er Ungarn, ja. Og jeg har arbejdet med FSC-certificering i Malaysia som chefrådgiver i Danida og fundet ud af, hold da kæft. Det er i hvert fald ikke noget, jeg har ret stor tillid til. Godt, og det ved jeg heller ikke, om jeg har i Ungarn. Det var ikke, fordi jeg ville ind på mærkningen, fordi jeg er selv skovejer i Sverige, og er klar over, at den mærkning har hat at gøre med miljø. Den har primært at gøre med, at dem, der fælder træerne, er klar over, hvilken fedtstof, kedeolie, de skal kompensere under. Det er realiteten blandt dem der, så det var ikke fokuseret så meget på den, men mere det, at om man har været inde på, at der skal transporteres tømmer meget langt væk fra, og har man styr på, om det så bliver dyrket på en ordentlig måde, eller man bare er i gang med at fælde en skov et andet sted i verden. Som sagt skal Danmarks Naturfredningsforening fremover nok kære sig lidt mere om, hvor træressourcerne kommer fra. Ja, jeg hedder Gudmund Nielsen. Det var mit et spørgsmål til Søren til, fordi jeg hæftede mig ved, at du vil advokere for nogle særligt fredede områder, de der cirkler, du viste indenfor. Ja. Hvordan forestiller du dig, at det skulle fredes? Du kan ikke lave hegn, men vil du sætte skilte op, eller hvad? Ja, godt spørgsmål, synes jeg. For det første skal man jo lige blive enige om at tegne den på et rigtigt kort, før man kan sætte et skilt op også. Lige nu er det bare i starten var det bare nogle runde cirkler, men Naturstyrelsen har arbejdet videre og egentlig fået defineret lidt bedre, hvor de skal være. Det er de ikke blevet mindre af. Og det som Naturstyrelsen er inde på, og som er en god ting i den sammenhæng, det er at sige, at vi nedlægger nogle af de grusveje, der er derinde, så der kun er vandrestier. Og der er andre steder, hvor hvis træer falder ned over noget, hvor mountainbikerne morede så meget før, så lader vi de træer ligge. Men det er det, man kalder nudging. Jeg vil jo gerne have, at man også siger regulering. Vi skal nudge folk til at opføre sig godt og ikke drøne rundt derinde om natten og forstyrre den gravide LK. Men jeg synes også godt, at vi kan have en diskussion om, at vi skal sige, at i de områder med skilte, allerede når du går ind i nationalparken, kan der være et kort, hvor man siger, her skal vi ikke have mountainbikes, her skal vi ikke have natteløb, organiseret natteløb, og det ene og det andet. Det synes jeg nok, vi skal lave en informationskamp, men det kræver først, at vi kan blive enige med Naturstyrelsen om, at vi gør endnu mere end bare positivt nudge, men egentlig måske også stiller lidt påbud om nogle ting. Ja. Hvorfor har man i hele den her debat ikke hørt om alle de andre muligheder, der er for at øge biodiversiteten? Vi hører kun om græsserne. Hvis Naturstyrelsen havde været så dygtige i de sidste mange år med motorsaven, som du jo lægger op til, at de nok er de allerbedste til det, ikke? Så tror jeg ikke, de der sommerfuglearter var forsvundet fra Gribskov, som de helt notorisk er. Så det mener jeg bare ikke er rigtigt. Altså, jeg tror, vi lever lidt i en nyere tid, hvor at der er flere, der synes, at man skal prøve at give naturen mere plads, mere fri dynamik, og ikke tro, at mennesker kan gå hårdfint og styre det hele. Det kan også gøre det lidt mere uforudsigeligt, hvad det ender med, fordi så er det jo ikke et barberet landskab, der bliver lige, som du klipper det til.
Men det er en ny måde at se naturen på. Der er en stor forening, der bakker op om dine synspunkter, som er i høj grad ældre skovridere og forstfolk, som er rigtig kede af, at den måde, de drev skoven på, nu lidt er under kritik. Og det er jo også menneskeligt og forståeligt. Men jeg er enig med dig i, at der er mange andre måder, man kunne gøre noget. Det her har bare været for staten måske en lidt nem måde og en lidt billig måde, og skulle vi have taget noget areal ud af landbruget og gøre det giftfrit og pløjningsfrit og så videre, og lukket drænene og sådan noget, så havde det jo ruineret statskassen. Det er jo enormt dyrt. Det her har jo været på den fælles regning, kan man sige. Da begrebet opstod, naturnationalparker, der var jeg ligesom dig og tænkte, naturnationalparker, det er det eneste sted i verden, man snakker om naturnationalparker. Alle lande rundt om Danmark har jo flot store nationalparker med masser af natur. Vores nationalparker er jo bare så flersidige, så de skal indfri alle behov. Både for kinesiske turister og mountainbiker og lidt natur. Så det var, som tiden gik, fandt jeg ud af, at vi skulle nødt til at opfinde det her, fordi vi har ikke nationalparker i den normale forstand. Så må man opfinde den der særlige danske opfindelse, fordi vi ikke rigtig havde gjort det ordentligt før, som hedder naturnationalparker. Og de tager altså 0,6% af landets areal. Jeg har svært ved at se, at det er et problem. Jeg synes, der er mange andre ting, der er endnu vigtigere, men jeg synes, det her er en god lille vigtig ting. For eksempel, når du siger, at man kunne have gjort så meget andet, det har jo regeringen lagt op til, og Danmarks Naturfredningsforening også, ved nu at afsætte over 40 milliarder til at få flere skove, også kommercielle skove, men også mere urørt skov. Udtage lavbundsjorder, som jo i forvejen ikke er god økonomi, og hvor pumpen bare kører, så man kunne slukke og få en sø igen. Og ekstensivere landbrugsdriften nogle områder, hvor det er særligt farligt for grundvandet at bruge den mængde pesticider, man bruger i dag. Så ja, der er mange andre måder. Jeg står ikke her og siger, at det her er verdens bedste, og det er det eneste, der duer. Men jeg kom med en invitation for at fortælle lidt om det her. Ja. Og det har jeg gjort, og jeg synes selv jo, som jeg har prøvet at argumentere for, at det er en god lille ting. Men det er ved Gud ikke det, der redder naturen i Danmark. Men lidt af den redder det, og det bliver i min optik væsentligt bedre, end det har været før i de her små områder. Men det kan vi have. Det er en lang diskussion. Jeg hedder Henriette. Ja. Jeg er på besøg her. Jeg kommer fra Jylland. Jeg bor tæt på Nationalpark Vadehav. Nabo, det er Søsted Mose, en af de højmoser, vi har i Danmark. Eller en af de få, vi har. Og så bor jeg så tæt på Dragskov, så jeg tit går på besøg. Det er min baggrund. Tak til dig, Søren, for et rigtig, rigtig flot indlæg. Jeg synes, det var utrolig spændende at høre. Og tak til dig, Markus, for også at byde ind med en objektiv side af noget, som bliver knap så objektivt, når det kommer fra en side. Mit spørgsmål, det lyder på, om man kunne klæde et så godt indlæg, som det du kommer med, lidt bedre på ved også at invitere folk fra landbruget. Meget gerne. Meget gerne. Det vil klæde det. Det vil jeg frygtelig gerne. Fordi at ja. det er jo landbruget det er jo ikke os alene, der er banditter, og de tal, du kom med i starten, der fik du mig helt op i det røde felt, og jeg er faldet ned ved at lige at trække luft. Det var godt. Fordi at jeg har været landmand hele mit liv, og det er ikke sjovt at høre på, det ved jeg godt. Rigtig meget. Ja. Det er jo ikke os, der det er ikke jer, der har blandt andet. Men jeg vil bare sige, det har været meget, meget spændende indlæg, og vi skal ikke ind i de andre diskussioner. Nej. Jeg er selv vokset op på landet. Min far var landmand. Jeg har været med til at slagte dyr og dyrket meget vegetabilsk landbrug. Jeg har fuld forståelse for også, hvor svært det er at være landmand i dag, med alle de udfordringer, der er, og den lidt skammekrogs udvikling. Nej, men jeg forstår godt følelserne. Det var ikke en følelse, det var at gøre det her indlæg endnu bedre ved at have flere partnere inde i det her, hvor landbruget jo er en stor aktør i dit indlæg. Det er jeg enig med dig i. Det vil være fint. Jeg hedder Berit, og jeg vil bare spørge alt den, om I vil hjælpe naturen lidt på vej omkring sommerfugle, og der er nogen, der arbejder lidt med det at for eksempel plante nogle muligheder, eller komme nogle pupper ud på de der rigtige tidspunkter, de skal ud, eller nogle særlige blomster. Vil I hjælpe lidt til for at prøve at eksperimentere med at se, om de kan blive der? Det er ikke planen. Nej. Så der er ikke sådan besluttet, at man vil
ligesom indføre dyr eller pupper eller noget. Men det, altså ligesom når man laver en ny sø, så kan du se, hvor hurtigt fuglene faktisk kommer. Altså, der er mange dyr, de kommer alligevel noget omkring, også ikke mindst dem, som vinden fører. Så det er ikke planen nu, at man vil ligesom menneskeligt sørge for, at biodiversiteten vokser hurtigere. Det ligger ikke i forvaltningsplanen. Jeg hører dig, der også kommer til en her, og der er også dernede. Er det mig først? Ja, hej, jeg hedder Svend Løv. Lidt om skov og træer. Ikke helt så meget som dig, Markus, men alligevel. Hvis, når nu vi udlægger alle de her skovarealer urørt, så er der noget gavntræ, som vi tidligere høstede af og brugte i møbelindustrien, primært bygningsindustrien. Og når vi så får udlagt 77.000 yderligere hektar til urørt skov, så tænker jeg, at de der 3/4 million kubikmeter træ, som det vil producere om året, den får vi jo så ikke. Jeg har ikke hørt nogen fortælle om, hvor vi så får det træ fra, hvor det eventuelt bliver på dyrket på en bedre måde, må jeg tro. Og så skal vi også lige huske, at det skal sejles, transporteres til Danmark. Vi er træimporterende i forvejen. Men jeg synes, der er en pointe, det vi aldrig rigtig har diskuteret. Hvor kommer det der træ fra, som vi nu ikke selv skal udnytte? Nu er det sådan med de urørte skove, at der er jo nogle år af hensyn til savværksindustrien og dansk møbelproduktion, hvor du godt må udtage træ. Så der er nogle år at løbe på, og det er også gjort, at man har måske nok speedet noget op i forhold til fældningerne i nogle af statsskovene, set i min optik. Så den der økonomiske interesse i det, som jo er en helt legitim, den er der i nogen grad taget hensyn til. Men det er jo rigtigt, at når de urørte skove efterhånden bliver urørte, så standser den indtægtskilde. Men til gengæld er der jo kommet en grøn trepart, som har lagt 40 milliarder ned over det, hvor de i hvert fald, og 10 milliarder ekstra fra Novofonden til at plante ny skov. Så Danmark får meget mere skov, end vi nogensinde har fået. Det her er en meget lille indgreb, når vi snakker naturnationalparkerne. De har ingen betydning i forhold til den grønne trepart og alle de skove, vi nu alle sammen skal betale for at få. Så det er ikke en bekymring, jeg helt deler. Men jeg forstår den godt. Der går 100 år, undskyld, lige over. Ja, har en ja. Nu bliver det meget også, altså det bliver også lidt virkelig nogle plantageskove, nogle af dem jo med nogle ret hurtigt voksne træer, som det ikke måske tager 100 år. Det er ikke egetræer alle sammen jo, eller bøg. Har I overvejet noget med høslet? Altså, jeg har været med til høslet før, også i Indvæg Gadevang, eller derinde, på den anden side af vejen, inde i Gribskov der. Det er et kæmpe arbejde. Det er det nemlig. Og jeg er efterhånden blevet for gammel til, at jeg orker det. Og især når jeg kom ud et sted, hvor der var siv. Det var næsten en umulig opgave. Men jeg var glad for dit indlæg også, fordi det er vel ikke et spørgsmål om enten eller. Det er vel et spørgsmål om, at man godt kan gøre flere andre ting også. Og jeg har set to, der havde en gammel maskine, og den anden havde udviklet en maskine selv, som kunne gøre lidt af det samme som en le. Når man river græsset væk og fjerner næringen. En fingerklipper eller noget. Så man får de små blåhat og blåmunke og alle de der blomster, og dermed sommerfuglene og insekterne. Ja. Tak for det spørgsmål. Altså, man kan sige, i mange af de her urørte skove, vi nu får fremover, især statsskovene her i Sjælland, men også de andre rundt omkring her, der er jeg også bekymret for, at om ikke de bliver lige lovlige tætte, for der er jo ingen store græsser, og der er jo ikke høslet, der sletter noget af betydning. Så de der urørte skove kan godt risikere, når man ikke ligesom har sat penge af til store græsser eller andet, at blive noget mørkere og dystre, ikke? Høslet er jo, som du siger, enormt arbejdsintensivt. Man render rundt som i gamle dage med en le. Det er en super metode, men det er jo kun små pletter, som frivillige nærmest knokler med, ikke? Men inde i Naturnationalparken, der vil de store græsser have den effekt, som høsletten har jo. Det er ideen, at de udfører det arbejde og får et godt liv ud af det. Og så skal vi ikke rende rundt og brække arme og ben med en le. Det er fint nok, jeg laver høslet nede i min egen baghave og sådan noget. Det er kæmpe arbejde selv, det der lille møgeområde, jeg slås med.
Og vi er også med i mange projekter om den slags ting, ikke? Men i så store områder her, der er det næsten umuligt. Der vil de store græsser, det er ligesom den funktion, de tager. Men, ja. Jeg undrer mig så meget over alle de der mange træer, I vil importere til at sætte op som pæle for regnet. Hvorfor bruger man ikke danske træer og lader dem rådne, og så sætte nogle nye op? Det må du spørge vores skovfolk om. De er repræsenteret her. Vi er glade for rådne træ. Prøv at spørge Svend Løv om det. Han er en rigtig erfaren skovmand. Hvorfor er vi nødt til at købe træ i udlandet for at lave nogle ordentlige stolper? Det frække svar er jo, at det er jo fordi, vi udlægger 77.000 hektar dyrket skov, som har været dyrket i 100 år. Det er lidt for frækt. Ja, det er lidt for frækt. Ja. Men det kunne man da fint. Egetræ er jo nok noget af det bedste, vi dyrker selv, ikke? Til at lave langtidsstolper, ikke? Og de holder ikke den halve tid af en rubinestolpe. Så det bliver simpelthen også for dyrt. Men så udvækst, så vækster man. Ja, men vi har lidt en fælles bekymring der er mig. En stålstolpe. Ja, jamen det kunne være. Men er vi afhængige af det fra Kina, eller hvad? Ja. Jeg hedder Carsten Filbert, og jeg er gammel skolelærer, og det glæder mig meget, det indlæg Niels kom med. Jeg har prøvet at være biologilærer i mange sammenhænge, udlandet også med flok ældre børn. Men det jeg egentlig vil sige med mit indlæg, det er, at jeg synes på en måde, det er fuldt forståeligt i skovfolk. I snakker altid om udnyttelse. Udnyttelse 100% og sådan noget. Og jeg synes, når man rejser i udlandet, det må mange af jer kunne ikke genkende det til, så er det skønt at gå i vild natur. Hvad enten der er vild natur, på grund af, at der er bjerge, der stikker op og forhindrer landbrugsdyrkning. Det er skønt at gå i vild natur. Mit største ønske ved siden af nationalparkerne ville være, at man kunne lade nogle større og flere randområder omkring åer, søer osv. være, ligesom man gør nu ved Søborg Sø. Jeg er meget engageret i den nye udvikling omkring Arresø. I ved jo, at Arresø er Danmarks største sø. Den er meget, meget forurenet. Det er noget, der vi alle sammen gerne så blev gjort meget bedre. At vi fik en Arresø uden så mange alger, og ikke mindst med noget færre blågrønalger. Altså, og det vil kræve, at der er meget mindre fosfor og kvælstof i søen. Den er lige blevet opskrevet til, at man skal faktisk fjerne endnu mere fosfor, end man troede førhen, for at den kan komme i en økologisk balance, der kan komme de rigtige fisk, at man igen kan bade i søen uden risici, og med noget mere klart vand. Men så det andet, det kunne jeg holde et foredrag også om Arresø. Der er masser af emner. Den grønne trepart holder jeg også meget gerne foredrag om, og blandt andet, om man ikke det var en god idé at lave 10 meter randzoner omkring åerne, som vi jo havde indtil 21. Som Eva her fik fjernet, samtidig med at hun satte gødningsnormerne op på markerne. Så der er masser af emner, men det er jo ikke mit métier i aften. Jeg prøver at holde mig til det der hedder naturnationalparker. Jeg vil ikke sige, at jeg savner den, men jeg efterspørger, hvordan Danmarks Naturfredningsforening har stillet sig til det, at man har valgt at sige, at vi skal have alle naturnationalparker startet på samme tid. Hvilken indstilling har Danmarks Naturfredningsforening haft til det spørgsmål? Kunne man ikke have startet med én, og så se, hvilke erfaringer det er høstet? Jeg savner simpelthen den ydmyghed, der skal til for at sige, at det jo ikke er sikkert, at det her eksperiment går, som det er tænkt. Har man udtalt sig fra Danmarks Naturfredningsforening på det punkt overfor Naturstyrelsen? Jeg tror generelt, uden jeg helt kan vide det, at jeg deler en mening med de fleste andre i min egen forening derom, at det her ikke er noget stort eksperiment. Det er 0,5% af det danske areal, og vi har næsten ingen natur. Så vi opfatter det her ikke som kæmpestort og helt forfærdeligt. Og jeg vil gerne også lige uddybe ved at sige, at det er nok godt at prøve det mere end et sted, fordi, som du var inde på, hvordan naturen udvikler sig, det er meget afhængigt af den lokale jordbund, temperatur, vindforhold og alt muligt andet. Så hvilke planter og sommerfugle, der kommer tilbage i vores noget, vi er nødt til at få lidt erfaringer i denne her, i min mening, småskala, 15 små steder i Danmark, der er opdyrket. Og husk nu, det var bare min mening. I har lov at have jeres, jo. Så I skal ikke tage det tungere. Jeg kommer bare og siger, hvad jeg synes. Vi spørger dig bare bag. Ja, det var det, jeg var bange for. Jeg synes, det var utroligt spændende, Søren. Og vi er kommet
bredt og vidt rundt, og du er rigtig god til at fremlægge det. Tak for det. Og jeg har hørt faktisk lidt i pausen om, at du arbejder lidt sammen med en af dem, jeg kender som en af de største biologiprofessorer omkring Arresø. Ja. Vores største søprofessor i hvert fald. Ja. Og nu nævnte du lige, at du kunne måske også godt tænke dig at komme og snakke lidt om det. Det vil vi da tage med hjem, tror jeg. Det lød som et godt tilbud. Og så tror jeg ellers bare, skal vi give Søren en hånd og sige tak.